Velkommen til Ungdomsringens Musikfestival 2014. Vi har 260 bands fordelt på 10 scener. Vi sender live radio, og vi sender fjernsyn direkte her fra festivalen. Vi sender livestream fra Europascenen hele weekenden. Der kan downloades på App Store og Google Play. Den bliver opdateret hele tiden, og derfor kan du få de nyeste nyheder omkring, hvilke bands, der spiller her på Ungdomsringens Musikfestival.